er virkelig god for. Så. Velkommen. I dag skal vi tale om intelligens, og vi vil have fokus på det, der hedder visuel eller rummelig intelligens. Hvis en person har visuel intelligens, er man det, der hedder billedklog. Vedkommende er blandt andet god til at tænke og huske i billeder og skabe billeder inde i hovedet. Personen er meget kreativ og god til at finde vej. Her i studiet har jeg Frida Kahlo. Kunne du ikke tænke dig at fortælle lidt om, hvordan din visuelle intelligens kommer til udtryk? Det kan du tro. Jeg blev ramt af en ulykke, da jeg var 18 år og blev invalid. Og jeg begyndte derefter at male for at undgå medicinen som en slags terapi for mig selv. Mit motiv var min krop, fordi det var det, jeg kendte bedst. Og ud af 135 af de malerier, som jeg har malet, er 55 af dem selvportrætter. Så... Har du altid vidst, at du havde en vis rummelig intelligens? Jamen altså, som ung kvinde i Mexico er det meget svært, fordi at det var svært i skolen, når man var urolig og havde svært ved at følge med. Og Mexico dengang havde ikke lige de rette midler til undervisning for børn som mig. Og jeg kunne godt lide at arbejde, når der var plakater og malerier, så jeg havde lidt inspiration. Med os har vi ekspert på bak, som måske kan forklare mere om de her læringssymptomer. Ja, men altså Frida, nu har jeg jo sådan lige siddet og hørt med herovre på sidelinjen, og udefra hvad jeg sådan lige kan komme frem til efter mine års erfaringer, så kan jeg godt se, at det må være svært for dig sådan den her meget traditionelle undervisningsform med tavleundervisning og sådan nogle ting, fordi at, jamen, det er meget få skoler, som har de redskaber, der skal til for at tilpasse dine behov. Altså, du er jo det her såkaldte gørebarn, som gerne skal have tingene i hænderne og have det her lidt materialistiske. Og så kunne jeg forestille mig, jeg er ikke sikker, men det er meget vigtigt for dig, at du sådan har de rette omgivelser. Altså, du har noget inspiration som lidt rundt omkring, og nogle plakater og malerier, som du også selv nævner, at det hjælper en hel del for dig. Ja, stemt. Jamen, det kunne jeg forestille mig. Så ja, altså, umiddelbart så jeg tænker, at hvis du bare sådan arbejder med lidt mere sådan materialistisk, så havde det gjort en forskel for dig, i hvert fald dengang du var yngre, at man havde de redskaber. Ja. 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 Hvorfor står det? Så, ja. Siger du tak? Siger du tak?